Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi har fået en opfordring på at lave en video om at sy i softshell. Og vi er utrolig glade for de opfordringer, der kommer. For I skal bare fyre løs, så kigger vi på mulighederne, og så laver vi en lille YouTube-film. Men i dag er det altså softshell, som jo er et stof med tre lag. Det har en overflade, og det har en bagside, som er flis. Og indimellem de to lag, der ligger der en tynd membran, som gør, at det bliver vand- og vindafvisende. Og det er sådan lidt specielt at arbejde i, fordi det er lidt blødt. Man kan ikke sådan presse på det og stryge på det. Og der er også en fordel i at bruge en speciel nål, fordi den vandmembran, der ligger i midten, den er en lille smule fedtet og kan give nogle udfordringer, hvis man bruger den forkerte nål i symaskinen. Så jeg vil vise jer nogle forskellige fif til at sy i softshell. Det jeg har klippet i dag er efter Onions lille babysæt, sådan en lille jakke her. Det er den, der hedder 1009, og jeg har klippet med hætte og ravlenærmer. Dog har jeg valgt at vil have en lynlås i, det vil sige, at jeg har foldet mønsteret ind til midt for og lagt en centimeter til. Så passer det til, at jeg kan sætte lynlås i stedet for knapper. Så jeg har et ravlenærme, og et forstyk, og et bagstyk, og en hætte. Og de dele vil jeg nu sy sammen. Jeg starter med ravlenærmet, og jeg har sat denne her super universal nål. Super universal nål er en nål, der er teflonbelagt. Den er helt sort, og den har altså en teflonbelægning, som ikke hænger fast i den membran, der er inde i midten af stoffet, så den kommer godt ned igennem. Hvis ikke man har sådan en nål i, så vil man kunne opleve, at man får lange sting, altså at nålen taber sting, hvis man bruger en almindelig universal nål. Så super universal nålen er genial til soft shell. Så er det også et materiale, som er lidt hårdt, så det er svært at stikke nåle i. Så da jeg bruger mine kluverklips til at samle sømmene, her er det Ravland sømmene, jeg samler. Og hvis du har brug for at se, hvordan man arbejder med ravlandærmer, så kan du gå ind og se vores video om at sy en sweatshirt. Der går jeg i dybden med, hvordan man syr ravlandærmerne. Jeg har indstillet symaskinen til almindelig ligesøm, og jeg har en stinglængde på 3,0. Og har du en faf, så er det vigtigt at få slået din overtransportør ned her om bagved. Den hjælper til at transportere godt i stoffet. Og så syr jeg her med en centimeter sømrum. Og der er sådan lidt to modsatte buer, når man syr et ravlenærme sammen, og dem skal man selvfølgelig have til at flugte herude i kanten. Sådan der. Så har vi altså et helt almindeligt sømmerum her. Og fordi vi ikke sådan kan presse sømmene, så vil jeg lave nogle stikninger, hvor jeg presser eller flækker sømmene til hver sin side. Sådan her. Og så vil jeg sy en stikning på hver side af sømmen. Og jeg vælger ligesom et spor i min trykfod. Og følger kanten ned langs med sømmen her. Og så får jeg en kæmpe stikning, som holder min søm ude. Hele vejen har jeg flækket mit sømmerum her. Og så skal jeg en tur tilbage i den anden side, så jeg også får styr på sømmerummet i den side. Bruger den samme afstand. Sørger for, at sømmerummet er vippet herover. Thank you.
Og nu har jeg en flot flad søm her på mit raglandærme. Sømmerum, der holder godt nede. Hvis jeg gerne vil af med mit overskydende sømmerum, så er det rigtig godt at bruge applikationssaksen. Fordi den holder det stof, mit forstykke, væk, så jeg ikke kommer til at klippe i det forkerte. Og så kan jeg klippe mit sømmerum helt ned til min stikning her, så jeg ikke har noget, der sidder og flander indvendigt. På den måde får jeg nogle super fine bearbejdet sømme. Og sådan vil jeg nu sy jakken sammen med alle raglandsømmene og ærmesidesømme på samme måde. Så har jeg fået syet en hel masse sømme. Alle sammen her med stikninger på raglandsømmene. Og jeg har syet ærmerne sammen. Jeg har syet lige et refleksbånd på. Jeg har lagt ærmerne op. Og nu er vi klar til at sætte lynlåsen i. Hætten er også klar, syet sammen med den samme søm rundt i hovedet her og bukket ind i forkanten. Men lynlåsen skal vi have sat på nu, og der er det en god hjælp at bruge det her Wonder Tape. Det sætter jeg på lynlåsen her på retsiden, så jeg kan tape lynlåsen fast. Så Wonder Tapen kommer på helt herude i kanten af lynlåsen. Wonder Tape er selvklæbende, og det er vandopløseligt. Det vil sige, at når vi har haft glæden af dets virke, så forsvinder det, når tøjet bliver vasket. Og der er en papirside her opad. Og så trækker jeg papiret af. Jeg tror godt, I kan fornemme det blanke her. Det er limen. Og så trykker jeg min lynlås fast. Og jeg skal have en centimeter sømmerum til, når jeg skal sy min hætte på. Og så fordi sømmerum og sådan noget fylder lidt, så vil jeg gerne have cirka 1,5 centimeter ned til kanten på lynlåsen her. Og så trykker jeg lynlåsen fast helt ude i kanten af mit sømmerum. Sådan her. Og jeg venter med at placere den anden lynlås, til jeg har fået den første lynlås syet fast. Og den hænger altså fint fast nu her med Wondertapen. Så den skal vi lige have syet fast. For at sy lynlåsen fast, så er det en god idé at bruge sin lynlåstrykfod. Og nu sidder jeg ved en faf, der er det den, der hedder nummer 4. Og de her gafler, de skal vende bagud. Og jeg sætter den på, så den er sådan langt over mod højre. Og så har jeg muligheden for at flytte nålen ud, så den flugter kanten af trykfoden. Og det gør jeg her på min stingbredde knap. Men i og med at jeg syr lige ud, så bliver det ikke til zigzag. Sådan her. Nu er nålen helt ude af flugt op ad kanten her. Så vipper jeg lige mit sømmerum i en vinkel her på 90 grader. Og syr vi hernede langs med. Og da vi skal tæt på tænderne, men heller ikke for tæt. Der skal være fri plads til, at skyderen kan køre op og ned, uden at skal slås med sømmerum og stof. Og Wondertapen gør, at jeg har fuldstændig styr på min lynlås. Den er placeret. Jeg skal ikke holde styr på ret mange andre ting, end bare at sy med den samme afstand ind til tænderne. Så sidder den første del af lynlåsen fast. Så er lynlåsen syet på i denne her side. Og så skal vi have Wondertapen sat på den anden side af lynlåsen.
Og det er stadigvæk ret siden af lynlåsen, jeg sætter wondertapen på. Helt ud i kanten. Sådan der. Og af med papiret. Og så lægger vi jakken over for hinanden, forkanterne over for hinanden, så vi får placeret lynlåsen rigtigt her over for hinanden. Sådan der, og trykker fast helt ud i kanten af sømmerummet. Sådan. Så er vi klar til at sy den på. Og her bliver lynlåsen så syet på nedefra. Og det er lidt hårdt hernede i starten. Der er lige sådan en forsegling af lynlåsen i bunden. Så kører jeg lige herop til, hvor skyderen sidder. Og så stopper jeg med nålen nede. Løfter trykfoden og kører skyderen forbi. Sådan der. Men igen er det en stor hjælp, at lynlåsen sidder fast med wondertapen. Og så laver vi igen en liten vinkel her på toppen af lynlåsen. Sådan der. Og så laver vi lige en test, om vi har fået placeret rigtigt. Det ser rigtig fornuftigt ud. Jeg har den samme afstand i begge ender her. Og så syr jeg hatten på, og så lægger jeg op, og så en pyntestikning ved lynlåsen, så er vi ved at være i mål. Nu skal jeg sy hatten på, og jeg har min påsyning af lynlåsen her, så jeg lægger hatten helt hen til, hvor det sidste sting er ved lynlåsen, og ombukket, at hatten skal lige støde derhen til. Der starter jeg min påsyning af hatten. Og så syr jeg hele vejen rundt og slutter af på den samme måde om i den anden side. Så er hætten kommet på, og for ikke at få alt for meget sømmerum heroppe i halsen, så vælger jeg at klippe det nederste sømmerum, altså det på forstyk og bagstyk, det klipper jeg halvt ned. Det på hætten får lov at være fuld bredde, fordi så får vi ikke så meget i vores stikning, når vi nu om lidt skal stikke rundt i halsen. Så jeg klipper sømmerummet halvvejs ned her på forstykkerne og hen over raglenærmerne og hen over nakken, hen over ryggen. Sådan her. Altså sømmerummet ikke fylder så meget som hætte sømmerummet. Og så er vi klar til at sy en tur rundt om lynlåsen og rundt i halsen. Og det er vigtigt at få strukket stoffet godt ud. Og igen her stopper jeg lige med nålen nede. Sådan. Så jeg kan få skyderen forbi. Sådan der. Ved at jeg stopper med nålen nede, så får jeg ikke rykket i mit sting og får ændret på stinglængden. Så folder jeg lynlåsen ind
og hætte sømmerummet nedover. Sådan her. Stopper igen med nålen nede og drejer rundt, og så har jeg altså sømmerummet nu ned i for- og bagstyk. Og jeg tager lige forsigtigt her, vi har både lynlåsbånd og masser af sømmerum. Sådan der. Og så syr vi rundt i halsen. Så kommer vi hen til den anden side ved lynlåsen, folder lynlåsen ind og hætter sømmerummet nedover. Så jeg folder på samme måde i begge sider. Og holder med nålen nede. Anden side. Så kom vi i bund. Og så sidder lynlåsen rigtig fint. Flot og fin og rund i halsen her. Så det sidste er lige at få den lagt op, og så har vi lavet en dejlig jakke. Og sømmerummet bliver bare lige bukket op her med et par centimeter. Og så syr vi tværs over her. Jeg sammenligner begge sider her, så jeg lige er sikker på, at jeg får ensartet afslutning. Og med skyderen. Sådan der. Så fik jeg jakken lagt op. Og nu har vi en fin jakke her. Der er jo ingen for i, så den har flisen indvendigt. Det er jo fordelen ved softshell, at det hele det er færdigt med det samme. Og med de rigtige nåle, den der super universal, så er det ingen sag at sy i. Og jeg fik også god hjælp af Wondertapen til at styre lynlåsen, da den skulle syes på. Så skulle du få lyst til at sy sådan en jakke, måske i din egen størrelse, jamen så kunne Onions 1048 være en rigtig god mulighed. Det er alle de samme principper, man skal bruge i voksenstørrelse. Og denne her brugte vi til babystørrelsen. Så masser af muligheder. Det er super enkelt at sy i softshell. Så bare i gang med at sy i det.